Ved du hvad, baby? Jeg har sådan lyst til at spise en lakridsrod med dig. Ja. Ja. Her forleden dag fik jeg lyst til lakridsrod. En helsekostforretning stoppet op ved vinduet. Døren bandt lidt, så jeg fumlede med håndtaget. Kiggede op mod disken, men der var helt optaget. Folk stod i kø for piller og hostesaft, men ekspedienten gjorde mig stiv som et kosteskaft. Jeg vil knippe i en naturbutik. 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 Jeg skyndte mig ind i køen for at se nærmere på sagen, og kunne stå her i biksen og glo hele dagen. Jeg stik mig en lakridsrod og dit telefonnummer. Gifter med mig hippie tøs, vil du ikke tro på mig? Bare os to i din helsekostforretning. Du kunne få en hund, og jeg kunne få et træben. Jeg vil knippe i en naturbutik. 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 Hey baby, jeg vil så gerne pille ved dig. Kan du skaffe omega-3 og lidt vitaminpiller? Ja, du er pæn og flot. Ja, giv mig helsekost. Jeg vil knippe i en naturbutik. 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 Jeg knipper din naturbutik. Ja, eller Sanne? Nej tak. Det bliver 374,5. Bare beløbet, baby.